Hey, I skal aldrig bruge strømtyver. Det er simpelthen noget forfærdeligt bras. Det her det er et eksempel på, hvorfor man ikke skal bruge strømtyver. Jeg er ved at reparere en speciel maskine, og der er ikke gnist på tændrøret. Jeg har sat tændrøret der med en magnet. Det skulle I gerne lige kunne se, hvis jeg lige zoomer lidt ind. Så sidder tændrøret der med en magnet. Så der er ikke noget, hvad skal man sige, lige nu er der ikke nogen kompression på motoren. Det her, det er tænd- og sluk-knappen, og strømtyven, den har siddet, lige her på den ledning her. Jeg har faktisk, fordi jeg ville skille ledningen her, den kan skille sig her, der har jeg faktisk ville skille den ad, så jeg trækker den her og holdt lidt fast i strømtyven, og så holdt fast i ledningen også, så endte det med at trække ledningen fra hinanden. Men resultatet er, at der ikke var noget gnist på tændrøret. Den ikke vil starte. Fordi når jeg så gør sådan her, nu er der ikke noget kompression på motoren, så jeg tager en skruemaskine med en top på og kører på svinghjul, kører på krumtappen. Så når jeg gør sådan her, så er der gnist. Så den her lille bastard her, den har været skyld i, at der ikke var noget gnist på. Bare lige så I er klar over det. Lad være med at montere dem. De æder ledningerne op.